Søren Løkke Døsing er landbrugsmaskinmekaniker og skal fejlfinde ting på de der maskiner. Lige i øjeblikket står han og snakker med den danske dommer, som er fra Dansk Maskinhandlerforening. Og der i konkurrencen, der er det sådan, at dommerne er, hver eneste deltager har en dommer med fra landet, og de dømmer selvfølgelig ikke deres egne elev, men samarbejder med alle dommerne. De er meget kritiske, fordi det gælder selvfølgelig om, at det er lige præcis deres deltager, der bliver verdensmester. Søren er fra Jylland, over fra Grundvad Maskinhandel, og han har hverken familie eller nogen fra sin arbejdsplads. Men det er der rigtig mange andre, hvor det er, at firmaerne har sagt, jamen vi skal med til at bakke op omkring den deltager, som vi har med. Det er vi stolte af, og der er grund til at være stolt af, at 15 unge danske håndværkere er med på Skills, World Skills, hvor der er 1262 deltagere fra hele verden. Per, det er store maskiner, at de har med at gøre, de unge mennesker. Ja, det er det. Men det er jo sådan, det er. Der skal jo også laves ting på store maskiner, de kan også gå i stykker. Hvad går konkurrencen ud på? Jamen, så der er jo mange forskellige elementer her. Der er noget med motorteknologi, noget med hydraulik, og noget med el, og så er der noget med elektronik, og gearkasse og transmission, og udmålingsopgaver. Du er dommer her, men må ikke have noget med Søren at gøre, når først det hele kører? Nej, og vi må slet ikke snakke sammen i løbet af konkurrence, egentlig. Vi har bare et kvarter her, hvor man sådan ligesom kan snakke om, hvordan går det, og få pulsen lidt ned, og fokusere på de der gode ting, der er gået godt, og sådan, så man ikke får gravet sig ned i et dybt hul. Hvad er gået godt for Søren? Jamen, egentlig så er han overordnet. Nu ved Søren jo ikke så meget om det. Jeg ved det heller ikke, fordi jeg har ikke set hans opgave, men vi snakker om, at det er jo egentlig gået sådan fornuftigt. Er han tilfreds? Han virker okay tilfreds, ja. Er noget, hvor han siger, shit? Det har jeg ikke hørt noget om sige. Det tror jeg heller ikke, jeg kommer til. Søren er heldigvis en meget rolig person, så det skal nok komme til at gå. Nu går du rundt og vurderer de andre og er ops på dem. Hvordan er de i forhold til den danske deltager? Aner det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg er på en post, og så finder jeg ud af det efterhånden, som de kommer forbi. Og vi har kun haft en indtil videre, så niveauet er nok meget forskelligt, tror jeg. Ja. Men de har 3 timer til at finde fejlfinde i en maskine? Ja. Der står i opgaverne, hvad de skal lave, og hvad de skal justere, hvad de skal reparere, og så har de 3 timer til det. Hvor meget har man kunnet forberede sig på forhånd? Søren har været nede og tale med den danske importør ved Caterpillar og prøvet at komme lidt ind i deres computersystem og sådan noget, men han har ikke vidst, hvad der skulle laves på hvilke maskiner, så det har han ikke kunnet forberede sig på. Og det ved han heller ikke, når han kom 3 om natten, når de kører ud og er ved at høste. Hvad skal jeg lave? Nej, lige præcis. Det er sådan hverdagen, den er. At man bliver kastet hovedkult ud i et eller andet, som man så skal se og få fikset ud fra data. Hvor får man uddannelsen som landbrugsmaskinemekaniker? Der er erhvervsskolerne i Aarhus. Det er den eneste skole, hvor man har hovedforløbene til landbrugsmaskinemekaniker og entreprenørmaskinemekaniker. Og når du er færdig med uddannelsen, vi ved godt, at du spænder sig. Hvis der er en eller anden, der knipser med fingrene, så spænder du. Og det er derfor, du sådan står lidt på nåle. Når man har uddannelse som landbrugsmekaniker, så kan man få arbejde i en farm i Canada, Californien over hele verden. Ja, det kan man godt. Altså, det er jo egentlig ikke det, man bliver uddannet til, men der er der mange, der tager ud og oplever verden og prøver at arbejde med, og enten som chauffør på en vejtasker eller alt muligt andet. Men der er faktisk rigtig mange karrieremuligheder. Hvor mange bliver uddannet om året? Og det er 170 stykker cirka. Det er da meget. Hvem er det? Er det landbrug, der tager dem, eller er det maskinfabrikkerne? Jamen, altså, det er så i alt. Det er jo entreprenører, mekanikere og landbrugsmaskinemekanikere, og det er de forretninger, der har dem. Der er selvfølgelig naturlig afgang, men der er også mange, der bruger dem ved vindmølleindustrien og på fabrikker og sådan noget. Så er det faktisk en meget alsidig uddannelse? En rigtig meget alsidig uddannelse.